Formel 1 blev præsenteret af DRTV i samarbejde med Shell Helix Motorolie og Michelin. En klassisk actionfilm, en klassisk Hollywood-stjerne og en klassisk biljagt oplev Bullet med Steve McQueen lige om lidt. Leif Davidsen er aktuel med endnu en roman, De gode søstre, og han er gæst i søndagens Deadline kl. 23. For nylig interviewet Reimer Bo statsminister Poul Nyrup Rasmussen. Interviewet er faldet BT's redaktør Henrik Qvortrup for brystet. Han mener nemlig, at Poul Nyrup fik lov til at føre valgkamp. Henrik Qvortrup møder Reimer Bo i Paparazzi 23.20. Bestseller har interview med den svenske og succesfulde krimiforfatter Lisa Marklund, netop aktuel med romanen Paradiset. Hun vil noget andet og mere end bare underholde. Då måste man ta det ansvaret och försöka göra någonting bra av det. Annars så kan jag bara sitta här och konstatera och sitta, oh, jag har extra klia mig på ryggen. Det är inte därför jag är här. Jag är här för att jag vill förändra någonting. Jag vill göra världen bättre för alla. Bestseller 23.50. Steve McQueen spiller her den ubestikkelige Bullet, der med sine mænd bliver sat til at passe på et vidne mod mafiaen. Vidnet bliver installeret på et hotelværelse, hvor han bliver overvåget døgnet rundt. Men snart står Bullet med et lig i hænderne og en bedragerisk sag, som han bliver tvunget til at opklare på egen hånd. Og det får alvorlige og farlige konsekvenser. Aftenen 16.9 film er sponsoreret.